Nikolaj Likos. Nikolaj Likos. Hans far drak, så er man FDF'er. Han har været FDF'er. Sådan der. Jeg, I må sætte alt muligt spørgsmålstegn med min logik, men indtil videre, så den fungerer for mig. Jamen, så kører vi bare videre med den næste. Thomas Warberg. Jamen, så er vi jo på alkohol igen.